Nej, Edith! Er det dem? Ja, det er mig. Hvor hyggeligt, de er her. Jamen, det er da også hyggeligt at se dem igen. Tænk, Edith er her stadigvæk. Hvis de skulle have lyst, kan de bare komme ned og drikke kaffe, ligesom i gamle dage. Ja, det tror jeg ikke, Fanny har tid til. Det skal han da ikke bestemme. Jeg kommer ned senere. Ja. Ja, nu skal du se. Far, vi går nu. Nå, det er dine drenge. Ja, det er Severin og Leander. Kan I sige pænt goddag til Fanny? Goddag. Goddag. Hvor gamle er I? Jeg er 11. Jeg er 9. Løb I så bare over til Emma. De leger med en lille pige på gården herovre og hjælper til i køkkenhaven. Jeg var slet ikke klar over, at dine børn var så store. Og har du været gift så længe? Ja, tiden går. Nå, men nu skal du se. Du skal bo herinde. Hotellets bedste værelse. Det må jeg sige. Blomster og champagne. Nye tider på det lille hotel. Udelukkende til ære for dig, Fanny. Jeg er så glad for, at du kigger forbi. Lad mig så høre, Edvard. Hvad er det, du vil? Det kommer jeg til. Tag nu bare og pakke ud, og så kom ind til mig bagefter. Så skal jeg fortælle dig det hele. Du mener, jeg skal skrive dine erindringer? Nej, vi skriver den sammen. Jeg fortæller, og du noterer. Og så går du ind og skriver alle guldkornene ned bagefter. Jeg skal selvfølgelig nok betale dig for det. Jeg tror ikke, du er klar over, hvor uforskammet dit forslag er. Er det med pengene? Vi kan også bare gøre det mellem venner. Nej, Edvard, det er ikke det med pengene. Det er det, at du forestiller dig, at jeg skulle have lyst til at være din sekretær. Jeg er dog ikke min levende råd. Gyldendal, de presser mig, og de har givet mig forskud, som jeg ikke kan betale tilbage, fordi det kan være lige meget. Det hele kan være lige meget. Så, Edvard, jeg er sikker på, at bogen bliver meget bedre, hvis du skriver den selv. Kan du ikke lade dig inspirere af den her? Ja, det var egentlig forladet, Sinte. Jeg har ikke rørt den. Må jeg låne den? Ja, jamen, tag den endelig. Bare tag den. Og så kan du gå ind og hygge dig med Poul Reumert, mens du drikker champagne inde hos dig selv. Men nu må du gå, og jeg skal arbejde. Jeg har en bog, jeg skal have skrevet. Men tak, fordi du kom. Det var hyggeligt at møde dig igen. Det var også dejligt at møde dig. Hvis jeg skulle have glemt, hvorfor vi blev skilt, er det dejligt at blive mindet om det.